Du gemmer mig for kameraet. Har du snakket med ham? Nej, jeg skal ringe til ham her i aften igen. Men inden kender vi jo privat og har nævnt det for ham. Ja. Han vil bare helst komme, hvis der var flere. Okay. Men hvad hvis nu jeg byder ham 400? Og jeg måske må få lov at låne halverne, hvis det er dårligt, hva'? Ja. Så er jeg jo ret godt kørende. Kender du til ham? Overhovedet ikke. Jeg har faktisk aldrig... Ja, okay. Jamen, jeg kender også rimelig til ham. Altså, jeg synes, han er pissegod til at lægge heste i fjernprojekt. Ja. Selvom der selvfølgelig lang tid skal bruge til noget. Men han er pissegod til at lægge heste. Ja. Og vi kender heller ikke hans Sabine, hans kone, Kirsten. Nej. Jeg har hørt om hende, men... Vi rider begge to overvejende op på Fyn. En pissedygtig mand. Ja. Jeg kan ikke huske, der er mange forældre, der rider over ved ham. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det siger der heller ikke noget. Altså, jeg har hørt navn, men det er ikke fordi, jeg er sådan... Nej, men der rider de dyre i hvert fald over, kan jeg fortælle. Husk, den er jo stærk. Den kan snart ikke følge med de der lange ben. Nej. Det er ofte, den er træt om aftenen. Ja. Og i det der store sten, der ligger derinde. Den står Pas der. nu. Jeg tror, at den bliver ret godt kørende. Ja, jeg tror også, den bliver okay.